så er vi på vej til Limone igen. Og jamen, Per, han har ikke flyttet sig siden sidst. Han ser stadigvæk her først i bussen her, så det bliver en god tur. Så har vi lige Brian her, lige først fra. Hej. Hej, jeg er kød. Nej, det er kød. Der var to piger, der var meget klar. Rigtig stemning og det hele. Der får vi en bunke drenge med i her. Drenge, hvad har I sagt? Mads V! Han skal pisse. Jeg er også stream. Jeg streamer bare på Twitch. Der er simpelthen en, der er gået i flag her allerede. Streamer du, Claus? Hej, Kiel. Bare rolig, Oliver. Jeg bier ikke. Men som vi plejer, så er vi havnet lidt i en kø her, så det går stille og roligt. Men vi er... Er det et pænt område, vi er kommet ned? Yeah. Oh my god! Ej, Klaus! Ej, Klaus! Du skal ikke være bange for mig, Mina. Jeg optager lidt video her. Ma solo in questa notte non scappare mai, non scappare mai.
camminata strana, stile Walking Dead. È la notte delle streghe, devi dirmi solo yeah. Sei a Sarda e sei da mordere stasera. La luna ci accompagna e fa paura. Tu mettiti la maschera e a mezzanotte sei regina. Inizia l'avventura, sarà di nuovo un ballo attorno a fuoco. Hvad så, Niels? Finder du julegaven til konen i dag? Ja, men jeg tror, hun er helt vildt med gule gris, jo. Så jeg tænker, det er ikke dårligt. Ja. Så er det vel cirka derovre, vi kommer til at bo.
Ja, jeg ser her uden for Gardeland med Marius og Christian. Og vi har haft en lille tur hernede. Og jeg tænker, vi starter lige med at spørge, hvordan, Marius, synes du, at turen gik? Mega godt. Den var ikke lang eller noget som helst, så gik bare lynhurtigt, og man var hurtigt hernede. Ja. Christian, er du helt enig i den? Nej, det tog rigtig lang tid. Var der nogle ting, sådan, der du tænker mest på, når du tænker, at det var en lang tur? Det var svært at sove. Så hvis du skulle anbefale et eller andet for det næste hold, der skal afsted, hvad så? Følg ind og sov. Ja, det var sådan den første ting. Så har vi, nu har vi som sagt så været i Garda her nu. Eller Gardaland. Og Marius, jeg ved, du var ikke sådan helt vild i en masse forlystelser og sådan noget. Hvad prøvede du derinde, og hvad vil du anbefale? Jeg anbefaler ikke at gå op i rutsjebanen, fordi de er drabende. Okay. Det er simpelthen ved at slå en ihjel af. Ja. Hvad med dig, Christian? Prøvede du noget? Ja, jeg prøvede rigtig mange ting. Jeg prøvede blandt andet Raptor, og jeg prøvede udkigstår og noget. Det var rigtig sjovt. Ja. Er der en, du vil fremhæve for dem, de unge, der nu skal ned her om 2 år? Raptor. Raptoren helt bestemt, ja. Så bliver jeg nødt til at spørge her til allersidst Marius. Den vigtigste ting for dem, der skal afsted om 2 år, hvad skal de tænke på, når de pakker hjemmefra? Sådan, når man nu skal ud og så gå en hel dag i Gardaland, hvad er det vigtigste? Ordentlige sko. Ordentlige sko? Marius er simpelthen kommet afsted med klipklapper og hul i strømpen. Så ja. Det er super. Tak for interviewet, drenge. Det er fucking hjælp. Nej, Ida, du skal ikke ned på jorden. Det er sindssygt. Ida, du bliver ned på jorden. Jo, kanon. Hvad synes du om turen? Det er sjovt. Bare ikke en fed bustur. Fældig gardet. Hvad lavede man så i busturen? Hvad så med kampen i dag? Er jeg spændt? Ja, men vi skal jo spille den helt, og det er mega koldt. Men ja, jeg tror, at jeg har sagt, at vi kan vinde det her. Det er godt. Ja, selvfølgelig. Det er ret hyggeligt.
så, Oliver? Hvad er det, de siger? Er du død? Jeg er død, ikke? Fra de kommende dage. Hvordan synes du, at maden har været her på hotellet? Det har været rigtig godt. Der er meget mad. Det er sådan tre holders plus med salatbrænd. Så det er godt. Det var rigtig godt at høre. Hvad med dig, Mette? Hvad tænker du om forholdet her på hotellet? Det har været gode. Jeg hører, at I var i poolen i går. Julie, hvad tænker du om poolen? Det var rigtig hyggeligt, men det var lidt godt. Og hvis vi så går helt tilbage fra den dag, vi kom, Amalie, hvad tænker du så om garderne? Var det som du forventede? Altså, ja, det var mega hyggeligt. Jeg lagde lidt mærke til, at vi skulle op ad en stejl bakke i går, og altså lidt ømme i benene. Altså, jeg er måske ikke, fordi jeg blev brugt hele vejen op nærmest, så... Nå, hvordan gik kampen så i går? De gik fremregnet. Fire i det første. Det er det, og det er en tøj, var det så det gik rigtig godt. Det er godt at høre, det var alt for det. Tak for det. Ja. Så. Ja, så har vi Amalie, der sidder herude på sidelinjen i dag. Det var hende, en af dem, der blev båret op fra bussen her op til hotellet i går. Og jamen, skal vi ikke starte med at spørge, hvordan går det med foden, Amalie? Der er ikke sket noget med foden. Nej, knæet selvfølgelig. Det går bedre. Godt. Vi er herude på bane B, og vi skal spille nogle kampe. Hvad håber du på i dag? Nu har du set lidt af holdene i går, hvordan var det? Jeg håber selvfølgelig på, at vi spiller vores kampe, så vi holder vores placering, så vi har en rigtig god. Så efter kampen i dag, der skal vi jo hjem til Garder, hjem til hotel og slappe af. Det knæ der, kan det komme op og ned af bjerget i dag, eller vi skal også ned igen i byen? Jeg satte på, at jeg godt selv kan gå i dag. Nå, det var godt. Ja, det var egentlig bare det. Tak for interviewet. Come on.
Tryk af, Mie. Prøv Mie, prøv Mie. Ja da. Igen, igen. Ja, det er super. Igen, kom igen. Godt, Mie. Ja, vel. Ja! Ja! Altså, vi havde det lidt regnet med det, men det var også blive opsat på, at det var en hård kamp, fordi det var store og fysiske. Okay, havde I undervurderet jer? Var I klar over det inden kamp? Altså, jeg tror, de havde undervurderet os lidt, fordi vi var sådan lidt useriøse. Ja. Ja, til opvarmningen. Men altså... Ja, tjok! Kom med det. Du er alene. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, da. Var det lækker, Pia. Super. Nu hvor I var så dygtige at sige nogle søde ord til os, så har vi så vil også sige nogle søde ord til jer. Ja, synge nogle søde. Ja,
Bye.
dømmer mig. Er det Thomas, der dømmer sådan noget? Og vi er de store. Altså, hvad for en form? De store, de skiller. Nej, jo. Hej, Klaus. Spiller du lige op? Hej, Klaus. Filmer alt. Hej, Klaus. Vi lige vil gøre sig her. Okay. Ja, så er I ved at være tændte? Ja, yeah, ja, yeah, vi ved. Vi er klar. Det har været en lang vej her til dag, synes jeg. Efter det med bussen. Ej, det med bussen, det var virkelig færdigt. Ja. Det var ikke helt heldigt. Det var en god bus, vi endte med at få. Mega faktisk. Hvad var det, der var i den bus? Bare lige til sådan... Der var oplader i sæderne, og så kunne du rykke sæderne ud mod sådan den der gang, og så kunne du lægge dem tilbage. Og så var der LED-lys og højtaler. Og FIFA! FIFA! Og faktisk PlayStation, så man kunne også se YouTube. Ja. Det var bare simpelthen fantastisk. Der var skærm over det hele i bussen. Jeg vandt i FIFA. Så det må vi håbe, vi får næste gang, vi skal se Italien. Jeg vandt i FIFA! FIFA 18. Det er hyggeligt at møde mig. Lige til I lærer mig at kende, altså. Skal vi ikke lige trække noget? Det synes du er en god idé, så gør vi det. Nu når du står først, så får du lov at vælge, at der er en fodbold på den ene side, og en fløjte på den anden side. Fløjten? Du siger, om fløjten er om ikke det bliver. Det bliver bolden. Så kan du vælge at starte med bolden, og du kan vælge at vælge banen. Ja. Her. Her. Ja. I får lov at starte med bolden.
God kamp. God kamp, piger. God kamp. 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 Nu er jeg med at være så generet. Kom nu. Det var den for Bording IF! Det var den i Ekosland!
Tillykke med sejren, Brian. Tak. Vil du have telefonen igen? Tillykke med sejren, Pia. Tak, Lars. Nej. Så er det vist holdet på stemning, er det? Ja! Siger vi på rød, så siger vi ubesejret. Ja, vi går lige lidt længere ud, så vi kommer på ting. Så drenge i nøgen. Kom Ida, hele vejen. Og drengene går lige så stille og roligt. Og Post, han er også løbet helt nedfra, garanteret hele vejen fra bunden. Og han fortsætter hele vejen op. Vi stopper her. Det var noget med, at de skulle op og i en pool, inden vi skal ind og spise. Hey, Oliver, det var lige på filmen, du stoppede der. Skulle der kan gå hele vejen? Så med det.
Hold on, wait a minute. Så ser jeg her med Kim, og det er ja, den sidste aften, vi er her. Så generelt, hvordan synes du, turen den har været, Kim? Den har været rigtig god og spændende. Flere oplevelser at komme ned i tænden og spille nogle kampe. Nu ned på dit ben her, der kan vi jo se, at du kom lidt til skade. Ja. Hvad skete det? Hvad? Det var, at jeg tog på, at jeg skulle skyde bolden opad. Og så ramte jeg den. Jeg ramte den fint nok, men så kom jeg til at falde om mig selv, tror jeg. Og så banen, den var heller ikke så god. Og så fik jeg det ved, at jeg skravede noget af min hud af. Okay. I dag, der har vi jo været i kampen med alle tre hold. Og alle tre hold har vundet. Hvad en lille smule fra din kamp? Ja, jeg synes, vi kom rimelig godt på start, og så... Jeg købte dem også over, sådan rimelig meget. Og så var det også rimelig godt teamwork. Super. Det var sådan set bare det igen. Ja. Så kan du få ro og komme ind til aftensmad lige om lidt. Tak for det. Ja, her står jeg så med nogle af bowlingpigerne fra 14-15 holdet. Her sidste gang, vi skal spise frokost. Eller ja, aftensmad på hotellet. Så jeg vil lige hurtigt spørge dem om nogle spørgsmål. Vi har sådan hele turen igennem. Hvad har I sådan haft af tanker? Har I ledet op til jeres forventninger? Helt klart. Det er rigtigt. Det er gået både godt til stævnet, og det er gået godt til busturen og sådan noget. Så ja, det synes jeg. Hvad tænker I sådan om landskabet hernede? Er det sådan anderledes i forhold til... Er det også som i Finland? Ja, det er meget anderledes. Der er mange bjerge, altså hvis man ser på forhold til Danmark, så ja, det er ret flot. Ja, det er godt. Hvordan er det gået til jeres stævne, Julie? Altså, jeg synes, det er gået rigtig godt. Ubesejret, så ja, det har været rigtig fedt. Jeg hører, at I har spillet en lille kamp i dag. Hvordan er det gået, Amalie? Jamen, det gik faktisk virkelig godt. Vi vandt 3-0, og så vandt vi så finalen, som var super fedt. Mm-hmm. Fordi at vi var de første hold for Bording, der havde vundet Limone Cup, så det var bare et ekstra yay. Hvordan blev I sejret efter finalen? Jamen, vi fejrede det lidt med at tage nogle billeder til at starte med, og så så fejrede vi det med champagne. og sådan, ja. Hvad lavede I så, da I kom tilbage på hotellet?
Da vi kom tilbage, så havde os piger i hvert fald sat vores spillertøj på, og så bad så indenunder, og så var vi så i poolen med spillertøj på, sammen med alle drengene også. Ja. Hvad lavede I nede ved poolen? Altså, vi badede bare alle sammen, sammen, og så skubbede vi hinanden i, og så slåsede lidt sådan med hinanden og sådan noget. Så det var rigtig hyggeligt. Ja. Hvad glæder jeg til maden? Har I nogle forventninger til maden? Vi skal tage her. At der kommer tre retter. Ja, det er en god kommentar med det. Ja. Vi siger tak herfra. Jeg skal bare have en skål. Nej. Er det godt, Kim? Hej. Hej. Hvordan har du lige nu, Britta? Jamen, jeg har det ret blandet, fordi at, jeg synes, at det er lidt trist, at vi skal hjem i morgen. Men jeg glæder mig også lidt, så jeg har det faktisk sådan fint nok. Super. Hvordan synes du, kampen gik i dag? Jeg synes, det gik så godt. Altså, vi kæmpede så hårdt, og jeg tror, at der er mange af os, der er virkelig trætte, fordi det gik virkelig godt. Okay, så godt. Hvad synes du om første turen herhjemme? Jeg synes, det var, altså, i starten var den sådan mega hyggelig, men så til sidst havde man ikke rigtig noget at lave, så det blev lidt kedeligt til sidst, men så sov vi bare, så jeg synes, det var fint nok. Okay, glæder du så til sådan lidt mere af garden i morgen? Ja, det gør jeg. Jeg elsker shopping, så altså, wait. Det lyder godt. Så ses vi bare senere. Så, sidste morgen. Og det her, det er så den, der er mødt til klokken 8, hvor vi er aftalt. Så, godmorgen, drenge. Godmorgen. Sidste morgen på hotellet, inden vi skal hjem. Kan jeg få nogle hurtige sådan, kommentarer på turen? Vi har du får den lige tæt på i stedet. Vi har rullet op, og vi har haft det godt. Okay. Det har været godt. Det har været godt at tage sig til med drenge. Er det også hyggeligt? Ja. Er det det eneste? Det har været godt. Vi har ryddet op. Ja. Og det har også været myk. En del myg? Ja. Og hvor mange myg stikker du for? Ikke 10. Sådan 10 styks? Ja. Jamen, det er jo ikke så skat. Du må smage godt. Så skal du have en spise noget, der smager godt stadig. Elias, du kan noget mere. Du har været på interview før. Ja. Godmorgen, Elias. Vi vil dele dit tæppe. Hvad så, Ida? Er det svært at se på skærmen? Styrker til min næsten. Jeg har fået to blå. Hvordan fyr? Den store cola der. Ja. Altså, nej, Oscar, ved jeg ikke. Får du trykket? Jeg har åbnet nogle cases lige ved det. Prøv at drille med den. Så prøv at kaste den over til. Hvordan går det? Der bliver også gemt lidt der. Der er der billeder af små børn. Der bliver lidt gær. Hvad? Gærstrøm. Victor snapper lidt her. Hvad?
God film. Ja, det er okay. Ah, de slapper bare. Der har vi sofas, der går lidt kold. Goddag, drenge. Du må ikke filme mig, jeg har ikke. Jeg kan simpelthen komme op foran her. Du skal høre, han tæller lastbiler. 79, 80, 81, 82. Det er jo pragtfuldt i dag. Det synes jeg også. Jeg kan ikke huske, hvad jeg kom til. Hvor skal du se, at det er dig, der jeg har hørt? Ja, jeg tror det er rigtigt. Det bliver en lang tur hjem, det der. Det er en hård tur, sådan en her. Bare se her. Kære lille Emil, han kan ikke holde med. Nej, det er sådan, det går stedet. Står der pigerne? Står der pigerne? Men jeg var sådan omvendt. Hvorfor er det så til, hvis dig, Mina? Ej, jeg tænker, at vi er bare bedre. Jeg tænker, at vi er lige på en alle og alle. Det er så ikke kjorten i din. Helve, vi mangler jo mere. Når man ikke gider til at sko på, det kan. Der er kun 11 piger, hvor det er. Mia! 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 Den vej nu. Skal den vej nu? Ja, nu kommer vinderne. Kommer vinderne.